Du lytter til Stevnsbibliotekernes podcast. Majorit, hvad er du gang i? Hej Nikolaj. Hej. Hej alle sammen. Jeg er ved at hejse Dannebrog ude på rytterskolen. Det er fordi vi skal fejre, at vi har fået flagstang herude. Men også at vi har lavet den fedeste podcast om rytterskolen. Og det er en podcast med Lise Søler og Finn Thorshøj. De er to kloge mennesker. Klaus Lewinsky, han interviewer. Og Nikolaj, du producerer jo selv, det ved du jo godt. Ja, det er rigtigt. Okay? Men skal vi ikke få det op? Fladet. Du har lyttet til Stevnsbibliotekernes podcast.